plads til begejstring, som... Ja. Hans Otto? Ja? Det er ikke muligt, I kan lige gøre fald, for der har været nogle telefoner, vi bliver nødt til at forklare nogle omstændigheder i studiet her. Okay, jeg kan godt høre, at der er et problem nede under, Peter. Det er nede under problemerne er. Men I vender tilbage med endnu et Danmarksbillede lidt senere ja. I programmet. Fint, fint. Vi beklager de lyde, som har været undervejs i interviewet her. Det lå et forkert sted. Men det kommer ud fra vores jungle. Thomas, jeg ved ikke, om du kom herind. Det er vores gartner. Du må godt skynde dig lidt. Ja, skynde mig, okay. Thomas, du er blevet hyret som gartner derude. Har du det ikke rigtig godt med det, eller hvad? Nej. Nå. Ikke rigtigt. Fordi egentlig er jeg jo lydmand, og man har fra redaktionens side, nu har man jo købt den her fine jungle, og så synes man, det er jo synd for de her tropiske træer, at de skulle være så langt væk hjemmefra. Og de sådan savner det der miljø, de kommer. Planter har godt af miljø, og derfor har man så hyret en lydmand, men man var nødt til at dække det ind under en gartnerfunktion. Det var ikke sådan, vi havde tænkt os det, Thomas. Nå. Det var det altså ikke. Nå. Hvad er det for nogle planter, du omgås derude? Der er fikusser, der er krokusser, der er ganske almindelige. Du, den der bonnetær, ja. Den har jeg tænkt på. Den synes jeg er meget lækker. Altså, det kan være, Thomas, vi skulle gennemgå nogle af lydene for seerne, fordi de har ikke helt kunnet følge med. Ja. Dette er en hest. Det er en tam hest. Ja, det er en hest, ja. Det er en let hest, ja. I modsætning til tunge hest. Det er en hest, man Galopus, finder på. Galopus, Moltus, Horus. Ja, den finder man på galopbanen, ikke? På galopbanen. Hvem kender ikke galopbanen? Ah, Frismik kommer fint med op i feltet der, og han presser fint på indersiden. Ja, ja. Jo. Ja. Her har vi et lidt mindre dyr. Det er en and. Og andens lyd frembringes jo dette meget særegne, flade, men også brede næb. Det er rigtigt. Ja. Hvis du Canus rapus. Hvad siger en tilfreds and, Thomas? En tilfreds and, den siger sådan stille og roligt. Og hvis de bliver sultne? Hvis de bliver sultne, så brokker de sig lidt mere, så siger de mere sådan i retning af... Og når de så endelig får noget at spise, så siger de bare... Er der andre inden for andefamilien, du har nært kendskab til? Der er jo den lidt mere populære and, mm-hmm. med det brede næb. Ja. Smil, du er på! Anders. Ja. Anders and. Okay. Lidt i familie, dermed, der har vi hønen. Den er svær at få fat i her. Ja. Som Gokus, jo er en Gokus ordinaris. Det er en æglæggende fugl. Det kan man sige. Høns i flertal. En voksen hundfugl. Ja. Hannerne, Hans i flertal. Hvad siger den? Vandhænder. Den siger... Og dens mage? Dens mage er lidt mere kykkelikyagtig. Den siger... Det var meget højt. Det er højt. Det skal også vække folk om morgenen. Det er det, den er bygget til. Lad os gå over til et mere venligt dyr. Ja. Ikke venligere, men et husdyr. Almindelig vovhund. Fra Canidae-familien. Ja, den stammer fra ulven Canis lupus. Ja. Det er, hvad man kalder almindelig vovhund, skødehund, eller hvis det er naboens, min egen nabo undtagen selvfølgelig, møghund, møgkøler, forbandede køler, den slags. Du var inde på Canis lupus. Ja. Ulvetypen. Ulvetypen, ja. Og dens lyd er jo meget karakteristisk. Ja, dem har vi jo ikke herhjemme mere, men måske op og nord. De er nært beslægtet med slædehunde og den slags hunde, der ikke gør, men de hyler. De siger... Ja. Den lille hund. Den lille hund. Skødehus, hunus. Det er nogle gange nogle hissige krabater. Det kan også være rolige gemytter, men... Det er mest de hissige krabater, man hører, som siger... Og så er der de lidt større. Dem... Eller den her. Ja, eller den der. Det er de større. Det er dem. Ja, det er... Det var en papegøje, hva'? Ja, det er Liselotte, vores papegøje, der sidder derhenne. Ja. De lidt større hunde, som hvis lyde man absolut ikke må forveksle med et uartigt ord, de siger... Thank you.
Det kunne Liselotte godt lide, ja. Til sidst har vi også et andet venligsindet dyr, i øvrigt et dyr, som ægypterne gjorde til et tamdyr. Det er katten, den tam, den, hvad hedder det, den korthårede tamkat. Den afrikanske vildkat, Felis Lybica. Ja. Og den er der jo mange, der har hjemme i huset derhjemme. Den siger et stille. Og hvis de bliver lidt større? Hvis de bliver lidt større, så... Eller lidt mere vrede, kan lidt mere vrede, så er det mere... Miau! Hvis de er op og slår. Hvis de har det meget skidt, så kaster de som regel op på svært afvaskelige steder, som regel gulvtæpper og lignende. Og det foregår sådan her. Næste lørdag vil vi... Der er ude i bussen. Ja. Næste lørdag vil vi snakke biler. Hvor har du egentlig købt den der video der? Kan den tage både Betamax og VHS? Ja, det kan den. Ret lækker. Hvad sagde du? Undskyld. Thomas. Ja, undskyld. Au. Næste lørdag vil vi gerne snakke biler. Ja, og andet mekanik. Og der findes jo... findes jo talrige. Netop. Tak skal du have. Selv tak. Det er lidt lækkert, ja.